Jeg føler altid, der er sådan en opdeling mellem interview og mig og som kunstner, fordi at interviews er også lidt der, hvor jeg ligesom kan få lov til at snakke om mine inspirationer og min og få ligesom min baggrund med, så hvad jeg kan lide som menneske eller som som person udover min musik er sygt anderledes end hvad jeg laver som kunstner, hvilket har altid forvirret mig helt vildt meget. Men derfor er alle mine inspirationskilder ikke noget, man kan høre min musik. Det har meget at gøre med sådan sangteknik og sådan min måde at synge på, og mine fraseringer, eller sådan nogle små detaljer om, hvordan, hvor mit toneleje ligger. Altså nogle ting. Det er meget der, hvor min inspirationsting er fra. Og, fordi i min musik, der er det sådan nogle referencer, jeg altid giver til producer, som overhovedet ikke er det musik, jeg hører derhjemme. Det kan være sådan, jeg DJ'er jo rigtig, rigtig meget ved siden af. Og det er jo så der, hvor min inspiration til min, mig som artist kommer fra. Men det er ikke musik, jeg sådan rigtig hører derhjemme, så det er lidt mærkeligt. Men jeg vil gerne prøve at tage igennem en rejse, og hvor det hele ligesom startede med at synge. Jeg har altid virkelig troet, jeg sang ekstremt dårligt, og blev drillet rigtig meget med det af min familie, fordi de synes, jeg lød som en ged. Og så derfor har jeg bare altid tænkt, at jeg ikke kunne synge. Men så har jeg så bare blevet ved med at synge nogle specifikke sange om og om igen. Sådan hele tiden øvede dem, indtil jeg bare kunne ramme tonerne, indtil jeg kunne fraseringerne, indtil jeg kunne det samme, som de kunne. Og den her ene sang, som jeg virkelig brugte meget tid på, det var Amy Winehouse med You Know I'm No Good. Og det er så også min karaoke-sang. Og også min, hvad hedder det, øvesang, når det er, eller til lydprøve, når vi skal have lyd igennem. Så det er altid den sang, jeg synger, fordi det er den, der ligger bedst med toneleje, og som jeg har det aller bedst med. Men det er jo sindssygt langt væk fra det musik, jeg selv laver, men jeg tror måske nok de fleste faktisk ville kunne høre referencerne i den måde, jeg fraserer på og den måde, jeg synger på. Men jo ikke i musikken, fordi hun er jo noget helt andet. Det samme med, selvom jeg ikke er så glad for at indrømme det, det samme med Lana Del Rey. Det er jo ikke så sindssygt lang tid siden, hun kom ud. Men da hun kom ud, der var jeg ikke i gang med at lave musik eller noget som helst. Så hun var jo stadig en inspirationskilde til at begynde at lave musik og ville lave det. Og der er det mere sådan tekstmæssigt. Jeg kigger på, at hvad man kan slippe afsted med. Der synes jeg, hun er sindssygt god til at finde balancen imellem og sige nogle virkelig fucked up ting. Og så få dem pakket ind i sådan en flot og fin indpakning. Og på en sød måde, og på en smuk måde, og på en trist måde. Men uden at det lyder klamt. Altså sådan, hun har jo den der sang, hvor hun siger, I fucked my way to the top. Og så på en måde, så kan hun bare få det til at lyde charmerende, ikke? Og det synes jeg er en gave. Og at kunne det, og det er ikke alle, der kan det, og det er også derfor, jeg ikke satser på at gøre det samme som hende, fordi man skal ikke bare, fordi hun kan slippe afsted med det, tror jeg også kan. Men det gør, at man får måske noget mere selvsikkerhed i, at man måske skal prøve at finde en stil, og ikke være så bange for at sige de ting, man vil, bare med en, finde den der balance, ikke? I starten, da jeg lavede musik, var jeg også rigtig, rigtig, rigtig inspireret af Blade-temaet. Immortal Kombat-temaet, som jeg faktisk sådan brugt som reference til min musik. Den sang, som det faktisk lige er præcis, jeg tænker på, at de refererer til, at det kom så aldrig ud, og aldrig blevet en sang, der sådan, jeg tror aldrig, den kommer ud. Men det var i hvert fald... Det var vildt irriterende. Specifikt har jeg en sang her, som er Usher sang, Climax, men det DJ Slink remixet, som er faktisk, og det her er ikke noget, jeg har nogensinde sagt offentligt, men som er inspiration til Love Druggy. Og jeg tror slet ikke, at man kan høre det. Eller det er jo ikke nogen, der vil gætte på, at jeg havde brugt en Usher-sang som inspirationskilde til min første sang. Også fordi folk tror, det er noget helt andet, end det er. Men i virkeligheden var jeg bare inspireret af Usher. Det er vildt dumt. Men det er i hvert fald et fucking fedt remix, så tjek det ud. Generelt var der meget sådan noget trap remixes på det tidspunkt, der kom ud sådan noget R&B remixes af trap, som på en måde også, som var sådan lidt witch house-agtig, alt muligt blandet i en blender og så blev til det her underlige musik, som jeg hørte rigtig meget. Og jeg tror også, at fordi det var så simpelt, det var ligesom bare en kick og så var det ligesom lige nogle toner og det var også en bass, og så er det sådan, hvis den, ja, det er en
akustisk kontrabas, der kører under bassen i Love Jockey, og gør den til det, den er. Og det synes jeg virkelig fungerer. Bare sådan de der få elementer, og det er også meget det musik, jeg kan lide, hvor sangen bærer musikken. Det skal ikke være omvendt, og det synes jeg desværre, vi lever meget en tid i lige nu, hvor at det er musikken, der skal bære sangen. Og det er også derfor, jeg faktisk ikke har haft så meget lyst til at udgive musik, fordi det her, det er producernes tid. Det er meget svært at være sanger i den her tid, synes jeg. Det lyder totalt selvmedledende sagt det, men det er altså bare sådan der. Jeg er ikke producer, og jeg føler ikke rigtigt i den her tid, jeg lige har lyst til at være sanger i. Så jeg venter lidt endnu. Udover det har jeg faktisk allerede nævnt The Cure og Marilyn Manson, som jeg brugte til min visuelle i stedet for, men de har jo selvfølgelig også inspireret mig meget i min musik til at lave dyster musik, dyster pop. Jeg synes, det er svært at være sådan sanger i den her producertid, hvor at musikken er sindssygt hyped, og der sker rigtig meget. Man prøver sådan at fylde så meget i som muligt, og så mange build-up som muligt, før det her drop kommer, og helst skal der ikke være sang i droppet og alt det der. Og fordi folk er så vant til, at det er det musik, der er lige nu sådan lidt EDM-opbygning på alt, også popmusik, også radiomusik, så det er bare svært at skrive en sang, som kommer fra hjertet, som man virkelig sådan har et budskab med, som har en opbygning. Men så når man så skal ligesom putte den over i det her pop, den her popform og struktur og radiostruktur, så fjerner man lige pludselig et omkvæd og alt muligt. Jeg synes, det er blevet meget sådan svært at lave en smuk sang i dag, uden at den skal være fuldstændig konstrueret efter, hvordan produktionen er. Det er ikke omvendt længere, det er ikke sådan, at musikken understøtter sangen. Og så har jeg prøvet at finde en balance i alt det, som Mendoza, og har brugt rigtig lang tid. Altså, ja, jeg har jo været ret langsomt sådan, foran facaden. Bag facaden har jeg jo brugt en masse tid på at prøve at finde en balance i, hvordan jeg skulle passe mit Mendoza-projekt ind i, at jeg var kommet til at blive en radioartist. Jeg får det til at lyde lidt negativt, men det var selvfølgelig helt sindssygt fedt, at jeg overhovedet fik chancen for at komme i radioen, og at det skete, men det var jo aldrig noget, jeg satte sig på. Så da det skete, så kom jeg bare ind i sådan et format, hvor jeg skulle prøve at få alt mit andet musik også til at passe ind i, for at få det til at køre. Nu prøver jeg at finde den her balance, hvor at jeg kan beholde min integritet og alle mine inspirationskilder og alt det, jeg altid har ville fra start af, samtidig med at lave popmusik, fordi jeg er også mega stor fan af popmusik, og jeg har den der balance mellem mainstream og undergrundsinspirationskilder, eller hvad man skal kalde det. Så jeg bruger en masse tid på at finde den balance, og føler også, at jeg virkelig, virkelig er så tæt på at være der. Men man må have tålmodighed. Det må alle have, også mig.